Der er mange gode grunde til at udforske og blive klogere på rummet. Først og fremmest er der grundforskningen. Hvordan er universet og jorden opstået? Hvad består universet af i dag? Og hvordan vil det ændre sig med tiden? Hvad er liv? Det er meget store og åbne spørgsmål, næsten filosofiske eller religiøse i natur. Og det er meget svært at forudsige, hvad vi kan bruge denne viden til. Dernæst er der den mere anvendte forskning. Hvordan opfører jorden sig? Hvordan bliver jorden påvirket af rumvejr, f.eks. solens udstråling? Hvordan ændrer jordens energibalance sig, og hvordan påvirker det klimaet og vejrforholdene? Her er satellitter, der kredser om jorden og studerer jordens forhold, den eneste måde, hvorpå vi virkelig kan danne os et globalt overblik. Formålet her er at forstå jordens tilstand, og hvordan jorden måske vil ændre sig med tiden. Til sidst er der den teknologiske og samfundsmæssige grund til at blive klogere på rummet. Kan vi inddrage rummet til gavn for vores samfund? Allerede i dag bruger vi satellitter til at lave vejrprognoser og til at kommunikere og navigere med. Satellitter er blevet en del af vores infrastruktur, som vi bruger dagligt. Hvordan vil vores samfund se ud om 50 år eller 100 år? Kan vi inddrage rummet endnu mere end i dag og bruge det til gavn for os selv og vores hverdag til den tid?